så glad ud. Nej, det er for meget. Okay, så. Ej, det ser for spastisk ud. Det ser endnu dummere ud. Nej, det er ligesom, hvad kan stoppe. Okay, se mig sådan. Det er en grimme gris. Jeg har filmet ikke at tage billeder. Okay. Au. Nej, jeg tager billeder! Hvem var der startede med at putte fingeren på røven og mig? Hvor bliver hun nok til dig, gør? Det er ikke i overstå, ikke? Mimikata! Filmer du? Ja. Jeg vil små dage, den kan være 2 uger, og den kan du lige og den kan også være det her.